Simon? Hej Simon. Er du klar for at skrive, Jim? Ja, det tror jeg. Hvis du lige starter med at tage en svil på, Simon. Ja. Jeg også. Ja. Nå, sådan ja. Så får du en nøgle her. Men inden vi gør, så skal jeg lige have nogle piller først. Ja. Hvis du er okay med det. Ja. Og så er det ligesom ude på køreteknisk. Ja, det er nemlig rigtigt, Simon. Så tager du så håndbremsen. Kan vi lige prøve igen? Så godt sådan her. Sådan ja. Og slip du godt lige stille noget og give lige lidt smule gas. Ja, det går rigtig godt. Tak. Så skal vi lige holde her, og det Heitzen. ja. Ja. Ja, ja. Og lige ud. Ja.